Lukas, så er vi i gang pointmæssigt. Tre af slagsen her i Hobro. Hvordan har vi det lige nu efter en hæsblæsende affære? Jamen, vi er super glade. Vi angriber igennem hele kampen, scorer 6 mål, og vi er bare glade for at have vundet og have de første 3 point på kontoen. Vi spiller godt og kontrollerer i store perioder af kampen, i hvert fald set udefra. Hvilken fornemmelse løb du rundt med derinde? Ja, men det er meget det samme. Altså, vi skaber utrolig mange chancer på omstillinger især, og føler egentlig langt hen ad vejen, vi har kontrol. De får mange chancer på indlæg her til sidste kamp, men ellers føler vi egentlig også, vi er i kontrol. Og så får du scoret dit første mål for FB. Oven i købet nede i den ende, hvor vores medrejsende fans de står. Hvordan var det at juble med dine nye venner og score for første gang i FB-trøjen? Ej, det er fedt. Det har jeg set frem til. Jeg kan godt lide at lave mål, og det tror jeg også, jeg sagde, da jeg skiftede til klubben. Så det er bare fedt at være i gang.